Landmænd kan hjælpe med at stoppe brugen af ulovlige og falske sprøjtemidler. Når du køber sprøjtemidler, skal du være opmærksom på ulovlige og falske produkter. Kontroller emballage, forsegling, etiket og produkt. Er der noget mistænkeligt? Køb kun originale sprøjtemidler fra registrerede forhandlere. Brug af ulovlige og falske sprøjtemidler kan skade dine afgrøder, økonomi, helbred og miljøet. Dine afgrøder bliver ikke beskyttet af ulovlige sprøjtemidler. Faktisk kan det give betydelige tab at behandle afgrøderne med ulovlige produkter. Lavere udbytte betyder dårligere økonomi for dig. Ulovlige og falske sprøjtemidler er uautoriserede. Landmænd, der bruger dem, kan risikere bøde og at miste deres landbrugsstøtte. Ulovlige sprøjtemidler kan udgøre en sundhedsrisiko, forurene din bedrift og miljøet, og de kan skade dit omdømme som producent af kvalitetsfødevarer. Vær en del af løsningen. Hjælp med at stoppe brugen af ulovlige og falske sprøjtemidler. Mistænkelige produkter skal straks indberettes. Anmeld ulovlige sprøjtemidler i Danmark til Miljøstyrelsens Kemikalieinspektion. Vær en del af løsningen. Hjælp os med at stoppe brugen af ulovlige og falske sprøjtemidler.